Så det gjorde jeg. Og hvorfor ikke bare gøre mig scout? Det tænkte jeg også på. Scout. Nå, det må ikke være med store bogstaver. Så ved I det. Scout. Okay. Nej. Det var helt vildt. Ja. Nu er jeg på røven. Måske ikke bassin. Måske bassin kan nå at fange mig. Off the blue team. Bare de stjælte deres flag. Det er da rimeligt. No, nu vinder de. Okay, fuck det. Go. Hvordan skal du bruge den til? Tak fordi du tog skudder. Eller med jeg dør. Men tog skudder. Tak. Jeg kunne blive dø. Stole the flag of the red team. Jump, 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 jump. Jam, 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 jam. Det er en smukke skin. Er det ikke bare sejt? Oh shit. Nu er det ikke så smart mere. Okay, der er allerede. Okay, den her video bliver ikke så lang. Hvis det er. Og hvis jeg kan huske, hvad Magnusen hedder på Skype, så er det cirka... Okay, jeg kan lige flytte også, kan jeg fortælle det. Det er det her. Hov! Nej, okay. Jeg skriver det bare i beskrivelsen. Nej, kan sgu ikke huske det. Jeg skriver det bare i beskrivelsen. Men jeg tror, jeg ved ikke, om andre så er sådan en anden. Okay, jeg prøver lige at finde Magnus. Nå, har jeg fået to? Fornemmelsen er, at jeg er gået forbi ham. Ja. Tror jeg. Ja. Han er... offline. Okay. Men... så det skal vi bare lige. Okay, fint. Jeg tror, jeg stopper for optagelsen her. Og så ses vi.